Eccoci soli. Morna. For mig har jeg. Sisse Hårgaard. Og Sisse, jeg er jo gået meget tæt på dig. Det er jo det, der hedder Close Up. Ja, ligesom vores nye filmforening, som kører hver tirsdag på Rådsvej her i Holbæk. Vi arbejder med amatørteater og har måske, eller har arbejdet med amatørteater. Nu vil vi gerne have det et skridt videre, så det bliver film, amatørfilm eller kortfilm har vi arbejdet med indtil videre. Men vi vil jo gerne blive meget dygtigere, og vi vil jo gerne have nogle medlemmer. For vi har stiftet en forening jo. Så. Og det er hver tirsdag klokken hvornår? 19 på Rådsvej i AUF's lokaler. Ja. Skal man gå med en lille skuespiller i maven for at blive medlem? Nej, man kan også have lyst til at skrive manuskripter, eller have lyst til at filme, eller have lyst til at lave lyd. Det er sådan set. Det kører sådan, så hver anden tirsdag er det skuespiltræning, og hver anden tirsdag der er der manuskriptskrivning. Så der kan man selv sådan vælge, hvor man har lyst til at være. Hvorfor blev den her forening startet? Det gjorde den, fordi at, vi havde spillet teater sammen nogle stykker, og så ville vi gerne blive dygtigere til de tekniske ting omkring skuespil, med udtryk og kunne filme noget, der var sammenhængende, og lave bevægelser, der så var sammenhængende, og sige replikkerne, så man kunne klippe dem sammen med noget andet. Så sådan for at blive dygtigere til det hele. Og man skal altså ikke have prøvet det før at være skuespiller? Nej, man skal egentlig bare have lyst. Ja, og det er nok. Ja. Regner du selv med en lille skuespiller i maven? Ja, lidt. Og du ser der måske nogle år på de skrå brædder i Det Kongelige Teater? Jeg ved det ikke. Lige nu er det også for udfordringen i det, for at se om... Men det kunne da være skægt at prøve, og jeg vil gerne prøve så meget som overhovedet muligt. Og skal vi endnu en gang rekapitulere, det vil sige, at man render med en lille skuespiller, man har lyst til at være manuskriptforfatter, man har lyst til at være tekniker, hvor er det så, man skal komme hen? Rådsvej 10 i AUF's lokaler i Holbæk, om tirsdagen kl. 19. Hvad er I så lavet? Ikke noget særligt, bare pik og